typisk øvelser i forhold til heste med stress, eller som har angst osv., eller bare generelt kan have lidt spooky adfærd. Der er mange ting, man kan gøre, bare stillestående, og det er de forskellige punkter, man kan holde på, og egentlig bare sådan nogle øvelser og bevægelser. Det er meget simpelt, men det gør rigtig meget, hvis man bare lige bruger 5 minutter på det om dagen, eller når man er ude med hesten eller sådan noget. Det behøver ikke at være mere kompliceret end det. Igen, jeg har haft rigtig god gavn af det for alle mine heste. Jeg har typisk heste inde, som lider meget stress, eller har meget angst, separationsangst osv. Så jeg vil bare lige vise, hvordan man gør, og hvor man kan holde hende. Så ja, kom med. Så en af de første ting, som jeg vil gøre, det er at danne noget kropskontakt for hesten. Fordi igen, når hesten er stresset eller har angst og sådan noget, så er det jo tit fordi, at de forsvinder ned på kroppen af. Og det kan være på grund af manglende jordforbindelse. Det kan være mange ting. Men typisk er det bare sådan, at de bliver mere ved hovedet, end de er nede i kroppen. Og det er det, vi ligesom skal prøve at hjælpe dem med at komme ned igen. Det der er med stressheste eller heste, der har angst, det er, at det kan godt føles meget ubehageligt for dem at komme ned i kroppen igen. Det kan føles meget uvant eller ubehageligt, de kan få ondt, de kan også godt blive urolige af de her øvelser, men man skal ikke være bekymret for det. Det vil kun være sådan de første par gange, at de er lidt urolige omkring det, men så snart at de ligesom finder ud af, at det faktisk er rart for dem, og det hjælper deres nervesystem, jamen så plejer de egentlig bare at falde ind i det med det samme. Så det skal man altså ikke være så bekymret for, hvis de bliver lidt urolige. Men igen, man skal bare tage de bidder, som hesten kan holde til i det værende tidspunkt. Men det første, jeg vil gøre, det er egentlig bare at fokusere på noget kontakt med benene en gang. Så det betyder, at jeg vil tage og køre min... det kører faktisk lidt også, der er mange kurer. Hvor står det? Nå, jeg vil fokusere på at krykke, man kan sige krykke eller age. Måske bare til at starte med bare sådan at age dem ned ad benene. Og have sådan lidt ikke et hårdt tag, men bare sådan lidt et fast tag. Og det er mere bare for at hjælpe til at fokusere på, at det er benene, det handler om. Så jeg vil fokusere på at gøre det på alle 4 ben, hvor jeg bare kører. Og egentlig bruge lidt tid på at være hernede ved hånden, hvor man bare stryger. Og man har bare lidt fast. Altså igen, det skal ikke være hårdt, men det skal bare være sådan, at hesten kan mærke, at man er hernede. Og igen, det gør bare, at de begynder at få kontakt til sig selv. Man vil ret hurtigt mærke en forskel på hesten igennem den her øvelse. Men det står man at gøre på alle 4 ben. Og man tager og kører hænderne hernede af. Og igen, det kan godt være, at man har en hest, der ikke synes, det er så rart dernede af, men så kan man stå bare heroppe for eksempel og gøre det. Og gerne herinde på inderlåret. Igen, de har rigtig mange nervebaner, der går herinde, og det kan være rigtig rart for dem, at de får den her kontakt. Man kan også se, hvordan han står og smasker af det her, for det er rigtig rart for dem. Og det dæmper systemet. Så det vil jeg gå rundt og gøre på alle 4 ben, hvor man bare står og kører. Så kommer ned omkring, kommer ned og rører hernede. Rører. Ja. Det er fine til at starte med, kan det godt være, at de tænker, at jeg skal løfte benene, men så bliver man bare ved med at bare lige stå og røre lidt her. Men det er meget godt, at der bare kommer noget fokus, og den med, han kan mærke, okay, jeg har et fokuspunkt på benene. Så begynder han til at fokusere på det her, frem for måske alt det, der foregår omkring ham. Så det vil jeg stå og gøre, og det kan man gøre, inden man rider tur, inden man tager hesten ud af fonden, inden man foretager sig egentlig noget som helst med dem. Bare lige for at danne noget fundament, og bare for at danne noget kontakt til kroppen. Yes. Det næste, det er, at man har nogle punkter herinde under halen. Så man løfter halen op, og så man skal faktisk ret langt ind herunder. Og man kan ligesom mærke, at der er sådan et hulrum, der ligger herinde under halen, helt op, så jeg presser mine fingre herop imod ind under halen, og så står jeg faktisk bare og holder her. Og der har vi et punkt, som også hjælper med mave-tarmsystemet. Og det er også derfor med heste med kolik, stressmave, og det her punkt er rigtig dejligt for dem at få hold på, fordi det går lige afbalancerer bare lidt i deres fordøjelse, uden vi skal have fat på maven som sådan. Fordi igen, de kan godt være ømme i deres maver, i det område, og derfor kan berøringen også være træls.
Så det er også et rigtig godt punkt. Og generelt også bare, hvis man så står og kører herinde på indersiden af haleroden. Igen, vi har så mange nervebaner herinde, som er så gode for hesten, at de bliver rørt der. Så det er et godt sted, at man bare kører sine fingre herned langs med. Så ja, kører og sådan spille lidt klaver, kan lære det også, hvor man kører sådan her med fingrene herunder. Og igen, der er nogle heste, igen, de kan godt være sensitive, men igen, så tager man enten og holde lidt mere fast. Og til at starte med, kan man også bare køre her nederst på haleroden igen. Jeg synes, det har samme effekt, som når jeg har mine hænder helt heroppe. Men igen, et rigtig godt punkt. Og igen, den er rigtig meget kropskontakt og ro. Og til det så vil man også opleve, at de står og fiser lidt, når man først kommer i gang der. Men igen, gode tegn på, at de får givet slip på noget, som sidder. Så jeg vil i hvert fald stå der i et par minutter, og bare stå og og ja, har noget fokus på området. Godt. Det næste punkt, og det næste man også skal gøre, specielt hvis man dør med rigtig meget, igen maveproblemer, men også specielt det her med stress, hvor det sætter sig i luftvejene, og man kan mærke, at de er rigtig spændte i deres maveområde, så skal man have fokus på solar plexus. Og solar plexus ligger hernede under, lidt ligesom på os selv. Hvis I ikke kender det, så er det punkt, der er her. Så der, hvor ribbenene mødes herop, det er der solar plexus er. Og hvis man trykker her selv, vil man også kunne mærke, at man nogle gange er lidt ømt her. Og det er jo fordi, igen, alle vores følelser, alt stress, nervøsitet, angst, sætter sig rigtig meget i solar plexus. Og det er det samme område herinde, hvor hesten man kan holde på. Hesten har det her V, så man kan sige lige forbi jordlejet her, så er det her V. Man kan faktisk meget tydeligt se det her på Dusty. Vi har de her to muskulaturer, der ligger her. Så har vi et V her, og så har vi lige sådan en lille punkt op. En lille bitte fordybning, der sidder herinde. Her kan man stå og bare holde sin hånd og sine fingre. Der skal ikke være noget tryk på. Man skal bare holde den. Og man kan også godt stå og lave disse bevægelser, cirkelbevægelser. Man kan med tiden massere hele området, hvis hesten falder mere og mere til ro med det, så man kan gå ned og afspænde hele muskulaturen og bindevedet der omkring mavesækken og luftvejene. Igen rigtig godt for netop at skabe noget ro til hesten, der har det rigtig svært, specielt med fordøjelsesproblemer, fordi igen det hænger sammen dernede. Så det er et andet godt tip. Jeg tror, at vi er vel på tredje, fjerde øvelse, det er egentlig, vi har også et punkt her mellem øjnene, som sidder også på hesten. Så det er egentlig der. Og igen, det er altså virkelig ikke alle heste, der synes, det er rart at have det her punkt på øjnene, men der er nogle heste, der synes, det er super rart, at man faktisk bare står og kører cirkelbevægelser imellem øjnene. Så det er også en god øvelse og et godt greb, man lige kan tage fat på. Igen, der er ikke nogen af de her ting, der kan gøre noget farligt eller noget træls for hestene. Det sætter kun gang i gode ting. Godt. Det sidste sådan greb, jeg vil give, som også igen er rigtig godt, det er egentlig hernede ved hånden. Og man bare kan stå og holde en gang. Der er også nogle akupunkturpunkter der med, som er både med til at balancere mave-tarmsystemet, men også igen dæmpe stressen. Specielt også fordi nogle af dem leder op til hjertet, som igen skal have noget hjælp og noget støtte, når der er stress, fordi det er på overarbejde. Så punktet, det ligger hernede. Hernede under. Og det er egentlig bare, man kan sådan mærke det sådan lidt blødt herinde, og det er igen, jeg tager normalt bare sådan lige 2 fingre og holder herinde. Og det er bare lige imellem ballen, og igen her kodeledet, ikke? Så der vil jeg bare stå og holde igen. Hesten kan godt synes, det er sådan lidt underligt til en start. Men egentlig bare, man står bare og holder lidt. Og igen, man skal ikke lægge pres på eller tryk på, man skal bare lægge sine fingre hernede. Og der vil jeg bare stå, og I kan også se, hvordan man står og arbejder med det her. Ja, for det er dejligt for dem. Og igen, det danner kontakten ned i deres krop, ned i deres fundament, i deres 4 hjørner, som de skal kunne stå på og være nede i, for at fungere godt i hele systemet og hele kroppen. Så meget fokus på benene.
for at få dem trukket ned i kroppen. Fordi det er typisk her, at de er mindre sensitive, end de er på kroppen. Fordi hvis de har mange spændinger og så videre i kroppen, er det ikke rart for dem, at vi trykker og gør ved på kroppen. Så derfor fokuserer man på benene i stedet for at på at skabe ro. Det er også vigtigt, igen med heste, der har stress, at man fokuserer på vejrtrækning. Så når man laver de her øvelser, så står man selv og trækker vejret rigtig, rigtig dybt. Og mærker sine egne fødder. Det er næsten noget af det vigtigste, det er, at man står og mærker sine fødder. Noget det jeg gør nogle gange, hvis jeg selv kan mærke, at jeg bliver påvirket, det er at stå og vrikker lidt med mine tæer. Så jeg vipper dem sådan lidt op og ned, eller krummer dem lidt. Bare for at skabe fokus for mig selv, for at gøre det nemt. Fordi nogle gange er det der med, at man siger, at man skal være stille i hovedet, men det kan være rigtig svært, hvis man ikke har noget at fokusere på. Og derfor kan det være en god hjælp bare at fokusere på sine fødder, hvor man bare står og vipper dem. Det smitter altså også af på hesten, fordi de kan mærke, at vi kommer ned i kroppen. Og det er næsten også noget af det vigtigste, jeg vil give videre, det er at fokusere på dig selv, hvordan du selv har det i situationen med din hest, fordi du smitter så meget af, mere end du selv aner. Og derfor er det rigtig vigtigt, at vi selv lige tuner ind og mærker, er jeg i balance? Har jeg kontakten med mig selv? Og I kan også se, bare at jeg står her og gør det igen, så står op. Så også de arbejder med det, fordi jeg selv arbejder med mit eget system og regulerer mig selv. Og virkelig fokusere på vejrtrækningen. Bare se, man kan bare lige få et øjeblik ro. Igen, det vil være rigtig svært for mange stressheste i starten at finde roen. Der var meget bevægelse, men igen, give dem lov til at bevæge sig og følge med dem. Prøv at invitere igen til at bare falde lidt til ro igen. Eventuelt stå ned ved halen lidt højere frem, hvad der virker med jeres heste. Men bare være opmærksom på jer selv i, hvordan I er i situationen, fordi vi kan så hurtigt blive præget af, hvordan de har det. Og hvis de stresser, så stresser vi og omvendt. Så det er virkelig også vigtigt. Noget andet, jeg vil rådgive jer til, det er, at hvis man bare skal lave noget træning, jamen fokusere på start-stop. Gå frem, parade, gå frem, parade. Og lav det meget korte intervaller. På den måde spejler hesten igen jer. Brug jeres kropssprog, jeres vejrtrækning, stemme på at få dem ned. Det er det allerbedste, I kan gøre for at hjælpe stressheste. For der er ikke noget sådan mirakel, vi kan gøre, men vi kan gøre de her øvelser, som går ind og støtter dem. Så med træning, start, stop, fokus på kroppen, stadigvæk stop op flere gange under træningen. Og lav noget start, stop, kropskontakt, rør benene. Så igen, at de får hjælp til at komme ned i kroppen. For det er vigtigt, at selv under træning, vi tager efter 2 minutter laver et stop, hvor vi lige gennemgår igen de samme øvelser. Måske bare stryger dem ned ad benene, og så fortsætter vi igen. Og igen, ikke være ked af, hvis I kun kan få lov til at stryge et ben. Det er en start. Det er bare små bidder, måske for nogle af jeres heste, alt efter hvor de er henne, hvordan de synes omkring berøringen. Og igen, for mange heste, lige så vel med mennesker, kan det være rigtig ubehageligt at komme ned i kroppen igen, hvis man har gået en periode lang tid og været stresset. Fordi så får man lige pludselig fat på sig selv, og man mærker faktisk, at de steder, hvor man har nogle problemer, det kan være i maven, der går ondt, eller ryggen, der er træls, eller lungerne, som virker helt presset. Det kan være mange ting. Men det er bare for at lige sige det, at ja, man skal altså ikke være ked af det, hvis man ikke kan lave alle øvelserne med det samme. Ja, jeg tror, hvis det er det, som sådan, jo, igen, man kan også bare lave benløft. Det der med, hvis man virkelig har en hest, som er helt ude af den også, sådan noget, bare det, man kan få lov til måske bare at løfte et ben. Så igen, at vi laver en øvelse, hvor hesten skal bruge sig selv på at fokusere på at løfte ben, også fordi man kan sige, at benøvelser er meget krævende for hesten, så bare det, man kan ligesom bede dem om at løfte en gang. Se om han bliver nummer her. Ja, vi se. Så bare det, vi ligesom kan spørge, ja, for at give dem lidt hjælp. Som det. Fordi igen, det skaber ro. Det er vi sådan til en opgave, som gør, at de faktisk skal fokusere på deres krop. Ja. Og jo, i
forhold til klikkertræning, hvis man bruger det, fokuserer på at give dem lucerne, for eksempel, når jeg træner, så de har noget mere tyk på. Og det er mere igen, fordi at tykketiden gør, altså, at vi får en mere rolig hest. Det giver en god håndfuld til dem, der er meget sensitive, meget usikre, fordi så har de noget at arbejde med. Igen, det er det, de gør ude i naturen. Igen, vi kender det, de stressviser, men det er simpelthen for at regulere systemet. Så det er også en måde at hjælpe dem på, og give dem en god håndfuld lucerne, som deres udbud ved et klik. Jeg bruger den, der hedder Meadow Grass fra Daisies, tror jeg nok det er. Den er fantastisk. De fleste heste kan godt lide den. Og hvis ikke de kan lide den, det plejer jeg at give en godbid sammen med, og så plejer det at køre ind. Men igen, tykketiden gør altså bare, at der kommer en dæmper på os i deres system. Så ja, jeg tror det er det nu. Som jeg vil vise, fordi han er også ved at være irriteret af de der insekter der. De er dumme. Ja. Jeg håber, at det kan bruges. Igen, der er flere ting, man også skal gøre, men igen, det primære er, at man fokuserer på egen krop, lige så meget som man har fokus på deres krop. Og igen, nogle gange er en selv næsten det vigtigste i hestetræningen, hvor vi har os selv. Så fokuser på vejrtrækning, fokuser på deres egen fødder, egen krop, før I måske fokuserer på hesten. Så ja, det var det.